kan jeg godt leve med. Kan du godt det? Ja, ja nu er det jo ligesom for sent, hvis jeg havde noget imod det. Ah, du har også valgt top af det. Det var da dejligt. Nej, jeg har ikke valgt noget. Jeg kunne ikke få lov. Kunne du ikke få lov? Jeg har bare fået standard hold. Nå, det var da ærgerligt. Nå, vi kan lige fortælle vores kære seere, at vi har købt UM2 Armageddon på udsalg på Marketplace. Fordi at det var billigt, og jeg tror vi begge to vi har en fortid i UM, siger det. Ja, det har jeg spillet meget på PlayStation 1. det var vist ikke fair med den der kasse. Hvad for en kasse? Der var bare lige en kasse, der landede lige ved siden af en af dine orme. Og det er vist heller ikke helt fair med, at jeg har to orme lige der. Klyngebombe. Nej! Og pis. Ej, hvilken skade du får rettet på mig. Du har lige to, der er sådan... Jeg kan godt mærke, det er ved at være noget tid siden. Det er for sig selv. Man har fat i ormene sidst. Er det noget tid siden, du har fat i ormene sidst? Fat i ormene sidst, så... Det er nu kan jeg sige. Meningitis. Ja. Du har givet dem alle sammen sygdomme. Ja. Og du har givet dem ved dem, Jeppe. No! Vel lige. Hvad snakker du om med heldig? Du er ikke mere liv. Ja, det kan jeg ikke huske. Oh, det var et fint sted, den lille kasse kom. Jeg fik en hel mine. Lad mig lige se, hvor du er. Fuck, du er helt over i den anden, mand. Ja, du er godt beskyttet. Ja. Hey. Vi prøver lige et trickshot. Et trickshot? Se, om det virker. Balls. Det virkede ikke. Det var da ikke helt. Ej, ikke helt skævt. Jeg er lige ved at blive lidt nervøs. I hvert fald. Du frygter mig ikke endnu, kan jeg se. Hvad skal vi tage? Drageild. Jeg håber bare, der er dybt nok. Jeg mener ikke, der skal være. Ja. Jeg håber virkelig, det er mig nu, der er det. Are you still playing? Nej, hej Jeppe. Hopper lige over top hatten. Nej. Søren. Ja. Kommer efter dig. Hvad skal jeg? Det kaldes payback. Helt ærligt, hvad skal jeg hernede? Jeg ved ikke. Skal jeg også se, om jeg har nogle trickshot capabilities? Clusterbomb. Nej! Trickshot. Nej. Det kunne jeg godt, hvis han sådan med. Ingen kommentar. Are you still playing? Yes, sir. Ja, hvad ved du, Søren? Det er strategisk. Intet andet.
gemmer du dig bare. Fuldstændig. Krydster. Kan jeg ikke komme op? Så bare hop videre, Jeppe. Andet er dybt nok. Ej, hvad skal jeg gøre ved dig? Jeg ved det ikke. Du skal helst ikke gøre noget. Skal jeg helst ikke gøre noget? Hvad er det? Nå. No! Okay. Enter it. Ej! Nå. Tis. God. Are you still care support? Er det en homing? Ja. Kom nu. Fire! Oh. Nej, nej, nej. Den ramte lidt for godt. Alt for godt. Så. Nu skal vi lige se, hvad der er i den her kasse. Hvad fik du? Hvor dybt er det sådan en, den kan? Sådan bunker og banker. Åh nej. Den er vildt dårlig, men den skal du ikke bruge. Den er slet ikke overkravet. Ej, den giver 30 i skade, det er ikke særlig overpowered. Ej, det er mere det, at man er sikker på, hvor den rammer hele tiden. Ja, det er rigtigt. Nu må jeg så prøve sådan et sørenknæb. Nej. Nej. Det gik ikke sådan vildt godt. Det var spektakulært. Ja, ja. Det havde god underholdning til dig hjemme. I hvert fald. Ja, ja. Ja, ja. Oh, fuck. Are you still playing? Jeg forstår ikke, hvorfor den der tørrehøjdæk er gået af endnu. Fordi jeg ikke har bevæget mig endnu. Nå, hvad har du tænkt dig at gøre? Der er ikke andet for, jo. Jeg kan ikke... Nej, så nåede den ikke engang at skyde dig. Jeg tror, den er rigtig god til, hvis man var fanget ned i et hul, som ligesom du er der, og så bare sætte den op på toppen. Og så lige så snart man... kigget op med hovedet, så crap. Ja. Ej, hvad skal jeg tage? Hvad skal jeg tage? Alle de muligheder. Ja. Prøv med en homing missile igen. This is pure crap, by the way. Air support. Jeg kunne lige have den tøvende lige aktiveret før, altså, så måtte jeg skynde mig ind igen. Ja, der kom lidt lille bitte hul op i muren over der. Hvad skal jeg gøre? Nå, du har stadig dine fire ord, men jeg har kun tre. Ja, til gengæld så synes jeg, du har været lidt voldsom ved nogle af mine. Gavide, hvor langt den kan komme hen. Et svært valg, hva'? Ja. Nu må vi se, hvad der sker. Nej, den giver sgu op. Jeg tror den gik hele vejen igennem. Air support. Nu har du så haft spillet i nogle dage. Har du prøvet singleplayer delen i dag endnu? Nej. Hvad er der? Ej, jeg har ikke fået prøvet singleplayer delen. Er du stolt af dig selv? Ja. Jeg sidder og pudser min glorie lige nu. Ja. Klapper mig selv på mine solbrændte skuldre. Men det er det, du kan glæde dig. Det er
det er sjovt, men du kan glæde dig, det er sjovt, men lige pludselig, så bliver det bare sindssygt svært. Nej, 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 nej. Turen, den fulgte dig med i hvert fald. Just by your time. Oh, pæne blomster. Gud, jeg skulle et andet våben end are you still playing? En bord. Yes, sir. Tror du det? Ja, det tror jeg faktisk. Jeg frygter lidt, at du vinder den her omgang. Og jeg tror ikke, at det sådan handler om, at det er fordi, du har været overlegen. Jeg tror bare, det handler om, at jeg har været enormt dårlig. Ja. Ah. Jamen, så. Så. Ja. Så vente kampen lige pludselig. Lige pludselig. Lige pludselig. Jeg synes ikke, det var så pludseligt, som det kunne have været. Ej, jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg tror, jeg... Det var sådan en lille, lille ting. Ja. Jeppe gemmer sig. Kun en lille smule. Jeg er ikke selv meget bedre. Ja, what to do, son? Kom nu. Ja. Åh, oh, fuck. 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 Nå. Ups. I det mindste udrettede du også en lille smule skade på mig også. Ja, det var vist mere held end skills. Balls. Hvad fik du i kassen? Det nåede jeg ikke at se. Det må jeg lige tjekke lige om lidt. Okay. Ja. Det er bare en værktøjskasse, eller det er bare utility, så det er ikke et decideret våben, så vidt jeg husker. No. Arh, den skulle lige have haft et sekund mere. I'll get you for that. Are you still messed up? Jeg kan ikke lige se, at jeg har fået noget. Jo, jeg har fået en Uzi mere, tror jeg. Nå. Det var da sjovt. Der. Nej, jeg står ikke nogen steder. Du kan ikke se mig. Åh, oh, fuck. Grenade! Ja. Jeg ved ikke helt, hvilken en af mine orme gik du efter? Den er 30 i liv. Den der står nede i hullet og gemmer sig. Åh, oh, det her det bliver farligt. Oh. Oh. Ah, sådan. Ikke noget problem. Ingen, ingenting at bekymre sig om. Åh, hvad har vi her? Hvad fik du? Nej, nej! Nej. Og så ryger den engang ned til hamster. Nej. Jeg tror ikke engang, det gjorde nogen skade for dig. Jeg synes ellers lige, jeg gjorde det rigtig godt. Ja. Du havde fat i noget i hvert fald. Ja. Nå. Hamster. Hvad? Hvad laver du så? Jeg prøver at komme op med ninja rave. Det var ikke godt. Nej, op! Ej, fuck! Det kan godt være, du har en chance alligevel, Jeppe, nu.
du hjalp mig i hvert fald lige en lille smule, kan man sige. Jeg skal lige vende mig til mine controls. Nej, kan den ikke nå det? Nej, der er lige langt for langt væk. Hvad nu? Ja, okay. Smart ass. Jeg synes tiden løber fra mig. Tør for tid. Nej! Spring nu! Please, hop ud af kanten. Nej, kom nu! Lad det passe med at... Nej! For helvede. Nej, Jeppe, står du deroppe? Are you still air support? Jeg kunne tage en bunker på os, men jeg synes, det er lidt for sundt. Og det duer heller ikke, fordi vindretningen er den forkerte. Pis. Er det napalm? Ja, det var det nemlig. Så teleporterer du dig? Du må nu skal du have udsætter bare det i et run for at vinde. Ja, udsætter det uundgåelige. What to do? Ja. Yeah. Tog det ikke mere end... Jeg tror, det havde taget mere, hvis jeg havde været mere over i ilden. Ja. Men jeg ramte dig bare sådan ret meget direkte med flasken. Jeg synes, det er lidt sjovt, at der er en lille smule delay på, så jeg kan høre dig reagere, før tingene sker. Det tror jeg godt, du kan synkronisere, nu hvor det kun er... Nej! Hold da om. Det var lidt godt ramt. Ej, hvad skal jeg gøre? Skriv ned i kommentarerne, hvad Jeppe han skulle have gjort. Kan det være, han gør det til næste gang? Skyd, Jeppe. Skyd. Hvad tager vi? Vi tager den her. Jo, jeg glemte, du også havde en af dem der. Og se, om jeg overhovedet rammer noget som helst. Nej. Ej. 24 liv i det hele. Hvis jeg havde faldet ned dernede. Ja, ned, helt ned i hullet til ilden. Ja. Det havde været godt. Are you still playing? Yes, du står bare det mest ufremkommelige sted i banen, altså. Ja. Ja. Det er da ret bevidst, at jeg ikke bare blev stående derhenne. Jeg ved, man kan det. Nu prøver vi. Pis. Det tror jeg ikke helt. Men det var da et forsøg bare. Så skal du håbe, at den der ild, den går hele vejen ned igennem til mig. Ja, ja, og så lige skubber dig ud over kanten. Der kommer en kasse der. Nå, jeg tror lige, jeg fortsætter lidt mere med det her...
Ja, du har vel nogle stykker af nogle stykker og nogle stykker. Kan jeg vide, om den kan komme helt derned? Hvordan ikke? Jeg tror på dig, Jeppe. Det må man sige. Hold da op. Hvorfor tog det ikke lige resten? Fordi nu tre jeg i liv tilbage. Ja, selvfølgelig. Hvad, Jeppe? Sådan. Hvis du trykker på X, så placerer du dynamitten. Ja, det, imens det, du stadigvæk er på den indre ræb. Nå, okay. Det skal jeg simpelthen... Og så rammer du ikke engang. Nej. Er du stolt af dig selv nu? Åh, jeg er så fucked nu. Ja, jeg er rigtig stolt af mig selv. Kan jeg komme igennem det der lille video? Please, nej! Så du ikke kan komme igennem. Nej. Sådan noget. Are you still playing? Here's a board. Ja, men hvad vil du med ham der? Nej. Pis. Jeg er super to worms lige nu. Det er helt vildt. Jeg var lige ved at rende ud over kanten der. Det har nok ikke været så godt. Synes du det? Kom nu. Kom nu ned. Kom nu igennem. Frontflip for style. Ja. Gå væk. Nej, kom nu hen ved siden af mig, Jeppe. Jeg gør ikke noget. Det er faktisk ret tæt nu. Ja. Du havde chancen. Det er det. Nu må vi se, hvad der sker. Yes, sir. Nej. Fuck, hvor er du heldig. Sudden dead? Ja. Stod du det? Og har du så kun ét i liv? Ja, så skal du bare have et skub, så dør du. Ej, hvorfor kan jeg ikke komme igennem der? Og jeg har ikke, jeg har selvfølgelig ikke flere end den der greb. Du kan se, om du kan få et homing missile igen. Ja. Altså. Nej, men det kan jeg sgu da ikke. Nu tager du bare. Kan jeg nå det? Du ved ikke, hvad du kan. Ja! Balls. Det var lige på sidste sekund. Jeppe vinder den her. Wee. Ja. Du gemte dig under lanerne, står der. Ja. Yes. Jeg skulle slet ikke være stillet op, kan jeg se. Er det fint nok? Ja, bortset fra at der ikke kan falde kasser ned fra himlen jo. For der tager. Jo, de kan godt de kan komme over det hele. Og der er sådan en okay spredning på. Er det dem du selv har lavet? Det kan jeg ikke sige. De har russerhatter på. Eller russerhatter. Ja, så siger det meget rigtigt.
lige se, hvad jeg kan gøre. Nu har vi skiftet, vi har skiftet game mode fra de almindelige regler, og så over til noget, som vi kalder kolbøttekassekast, eller sådan noget. Vi har begrænset våben, og vi skulle få crates stort set hele tiden. Nej! Dammit! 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 Det var ikke win-win, det der. The A-Team. Kiwi! Yes, sir! Magnet! The A-Team. Ah, jeg kan godt lide, at du har mig med på dit A-Team. Står sammen med Chuck Norris. Okay, jeg fik en bananbombe. Det må sige, at det var ret godt. Ej! Nej, den er helt vildt elendig. Den skal du ikke bruge. Ja. Kom så, kom så. Nej! Fuck! Der kom en lille aktie. Ikke dig! Det var flot, Søren. Tak. Det er min spilkarrieres højdepunkt. Er det det? Ja. Det er ligesom det, du fik... Ej, det må vi ikke sige. Det er en spoiler. No, du skyder dig selv. Du skyder dig selv, du skyder dig selv. Hvorfor skyder du dig selv? Ja, hvorfor skyder du dig selv, Jeppe? Det var da dumt. Oh, fuck, der er mange crates derovre til højre. Ja. Fuck! Oh. Du mister ikke noget liv? Nej. Ej. Ej. Come on, man. For fanden da. I det mindste så kan jeg trøste mig over, at du nok ikke kan nå at gøre noget som helst. Det er præcis. Sådan der. Jeg fik blandt andet to bananbomber og en benzinbombe. Jamen, selvfølgelig gjorde du det. Det er fordi, du står nedenunder. Der kommer ikke nogen kasser, tror jeg. Ja. Men jeg synes, det efterhånden er lidt begrænset, hvad jeg har af ting. Åh! Ja. Oh. Nej! Det var et tilforladeligt sted, du står der, Jeppe. Og Jeppe. Synes du det? Ja. Lige sådan mellem to tønder. Ja. Sådan, så meget nemt kan gå i lige. Nej! Kiwi! Og så er det Jeppes tur. Big Bird. Bare lige for at gøre forvirringen komplet. Åh, oh, pis. Kan jeg skyde til den? Åh, oh, pis. Det er ikke nogen succes, det her. Virkelig, virkelig ikke nogen succes. Jeg tror, vi skal have en undertitel. Endnu en fail. Pjat. Vores kære seere, de må gerne fortælle ned i kommentarerne, om de synes om vores de spil, vi spiller. NAAA! Hvad var det, du sagde, vi skulle kalde videoen? Et fail? Ja. Jeg har bare så tit glemt, at det ikke er A-knappen, der er hop. Jeg har bare vant til, i alle spil, nogensinde, at A-knappen er hop. Ja. Jeg tror også, det er i Bioshock Infinite, der har de også ulogiske ulogiske layout på controlleren. Det er også virkelig intense tider. Nej. Okay, det var okay. Bare det var ret okay. Nej. Jeg tror også, jeg gik efter kone. Det skulle du bare have ladet være med at sige. Jeg kan ikke komme med, at jeg er dårlig. Ja. Nu må jeg lige se, hvor meget jeg kan nå at samle ind. Du kommer da til at få meget liv, hva'?
Hop, Jeppe. Du kan godt hoppe over til den. Nej, det kunne du godt. Ja, det kunne jeg da. Hvad fik jeg? Ej, hvad fanden skal jeg med det? Jeg gør lige din ormskrin. Nej! Bare lige en smule for kort. Hvad for en stemme har du valgt til dine orme? Okay. Hvad har du valgt til dine ruskies? Jeg er nødt til at gå efter ham der. Det tror jeg også var, han er sikker. Sparkulosis, eller hvad? Ja, ja måske. Åh, oh, fuck. Hvad? Fuck. Hvad laver du sådan? Ikke noget. Nå. Åndssvagt, så mange crates, der kommer ud til højre. Det må være der, hvor de der magneter er placeret, at de bliver tiltrykket, eller hvad man skal sige. Jamen, det kan det godt være. En bjælke? Hvad fanden sker med en bjælke? Skal du bygge dig et hus? Nej! Nå, bare glem det. Altså, der er godt nok mange kasser derhenne. Nej. Den her orm, der kommer til ikke i kamp, den samler bare ting ind til de andre. Sådan en lille tøs. Hold da op. Hallo. Jeg må godt nok have meget liv efterhånden. Balls. Fuck. Hvad? Sådan, hvordan du synes? Hej Jeppe. Og ham var lige dit ansigt. Det kan jeg da godt se. Med 225 liv. Okay. Ja, jeg ved ikke engang, hvad jeg skal gøre ved dig. Jeg tror ikke, du kan gøre det. Jeg har sgu ikke engang... Det er det eneste. Ja. Ah! Stop. Nej! Kom nu! Nej! Nej! Nå, ja. For helvede. Ja. Det er dig, Jeppe. Lige ved Chuck Norris og Mark Nutt. Ja. Kom nu. Hvad havde du tænkt dig at gøre der? Gemme dig, eller hvad? Get on with it. Ja, det bliver sacrifice. Pis! Det nåede jeg ikke. Hvis vi ikke får nogen views på de her videoer, så forstår jeg godt vores publikum. Okay, og X for at hoppe. Ja. Benzinbomber. Nu skal det gå lidt hurtigt. Det skal gå stærkt, ja. Nej! Det kan ikke være, at du bare fuldt liv der på din livsbar, fordi dine orme de bare er overpowered. Ja, men jeg står til gengæld også bare et rigtig godt sted. Det gør du. Oh.
banana. Der er det der banan. Jo, oh. Kan så. Ja, lidt. Lidt? En lille smule. Det er der mere end rigeligt. 118 i damage. Og så ramte den ikke engang særlig godt. Nu op. Nej, nej. Slet ikke særlig godt. Nej. Det var bare rigtig dårligt af dig. Det er værste skud nogensinde. Hvad fanden er det? Kan jeg få den? Er det en sur ko? Ja. Ej, kan jeg nå det? Kan jeg nå det? Jeg ved ikke, hvad du kan. Jeg synes bare, du skulle overgive dig hjem. Synes du det? Nej! What the fuck? Jeg troede, den hoppede. Ja, jeg bare lige en lille ligesom smule. For. Men yes. Så har du da givet mig en udsigt. Ja. Kiwi! Hej Jeppe. Kiwi! Yes, sir! Nej, har du en holy hand grenade? Oh no! Bye bye. Så. Farvel, Coley. Achievement, bitches. Jeg springer kasserne i luften, når de ender ned i vandet. Ej, hvad har jeg, Skal vi prøve en gang mere med den her? Jeg vil hoppe ned. Nej! Jeg troede, du havde lært for sidste gang, Jeppe. Jeg troede, at jeg kunne kaste den hen over det der lille bitte hul. For helvede. Du får bare retarderet dyr i de der klasser. Jeg får holy hand grenades og bananbombe. Come in, big bird! Ja. Ikke ned i vandet. Sådan der. Come on, man. Kan man det? Jo, det kunne den godt. Ja, yeah. Det var da dejligt for dig, at den kunne det. Og så druknede jeg også lige på 20 cm vand. Det var sådan en retaleret kode. Jeg synes, det begynder at blive lidt... Jeg tror, det positive på dig, det er, at du står ved alle kasser og alt liv og alle utilities. Alle mine orm, de står nedunder. Ja, men... Jeg vil ikke vide, hvad du snart har fået. Og nu er du maxet ud i ja, den, kunne jeg se. 250. Nå, kan man ikke få mere end 250? Ej, pis. Det er måske også meget godt. Nej, det er da ikke i orden. Jeg prøver du bare at se, om du kan komme igennem der. Hvad sagde du, Jeppe? Goodies! Goodies! Jeg skulle op, jo. Jeg ved ikke, hvad det er noget. Jeg tror, grebet er det mest overpowered i hele spillet. Er det mest overpowered? Ja. Kan du egentlig tage livkasserne, selvom du har maxet?
det kan jeg. Okay. Ja, det kan jeg se. Ah, shit. gør et eller andet hurtigt. Skyde dig selv. Ja, det var vist ikke helt skidt. Please sige, jeg overlever. Ja. Jamen, det gør du. Jeppe overlever. Jeg synes, du har lidt mange. Du har ikke mistet en eneste orm. Nej, sådan. Det er imod de værste sygdomme. Åh, det var skill. So much skill. Okay, gør noget hurtigt. Piss. Ja, gør et eller andet hurtigt. Ja, det nåede jeg ikke. Det var flot. Godt klaret sådan. Du er dygtig. Har du ikke startet med? Nå. Jeg tror, jeg vil prøve at se, om jeg kan... En af mine knap så heldige begivenheder. Nej, stå stille. Nu ser jeg, om det også går ud over mig selv. Nej, så ryger den ned i hullet. Ja. Oj. Ja. Jeg er alligevel ret mange, du får ud af det der. Ja. Der var det der 6 styks. Ja, det tror jeg. Ja. Nå, Jeppe. Ja, hvad så? Hvad ved du? Det ved jeg ikke. Fuck. Oj, Nej, nej. Jo. Instant replay. Kom så. Jeg var det næste. Ja. Chuck Norris var omgangens orm. Ja. Ej, for helvede, Søren. Skal vi have den sidste afgørende? Ja, skal vi prøve at tage Ford game mode. Skal vi bare sige, nej, der var ikke noget at vælge. Det kan du vælge ind under dit hold, om du vil have Hoppeborg eller Jolly Roger, eller... Jeg kan ikke huske. Der skulle da nogle af mine orme, der er lukket ind. Ja, det er da også med mig. Chuck Norris, han er lukket ind. Ja. Yeah. Hallo, det er Chuck. Det er Mr. Norris. Det er Chuck. Han kan skyde igennem væg. Ja, hvad så? Få lige lidt op. Ej! Yes. Overshot it. Pretty much. Hvad har vi af gode sager? Et får, hvordan? Det er ret nyttigt. Hvordan skulle jeg nogensinde få brug for det? Åh, der er en mine der. Kom så! Nej! Nej! Øj! Ej. To sekunder, så havde den været god. Ja. Yes, sir. Hvad fanden skal jeg stille op med dig? Og med modvind. Ja. Og jeg kan ikke engang teleportere mig hen på dig.
det dog, det bliver aldrig godt, det her. Hvad laver du så? Nej, ikke. Så, hvad er der sket indtil videre? Ikke en skid? Der er ikke nogen, der har mistet skade eller blevet ramt på nogen måde efter to runder. Nej. Åh, hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg gøre? Jeg tror godt, du kan få sådan en lille en her. Åh! Nice. Sådan. I'll leave you alone. Nu er det bare står over bare 1-0, 1-0, 1-0. Ej, så får du en health crate. Det gør jeg ikke, for der ligger en mine foran hjem. Jamen, den er der stadigvæk over på dit fort. Ja, ja, ja. Det kunne være fedt at lave kamikaze lige over på tværs af kortet. gør den det hele vejen henover. Ja, det var det. Eller stopper du lige pludselig midt i luften og falder ned i vandet. Helvede. Det her, det skal ikke være den runde, vi starter med at uploade, fordi så tror de fandme alle andre er lige så kedelige. Ej, hvad fanden skal jeg gøre med ham? Jeg ved ikke. Du er en ninja-ræb derop. Der er ikke nogen, der er ikke engang en teleporter. Det kunne du selvfølgelig også. Ja, ja. Giv mig bare ind i et flag. Du giver mig ind i et tyndt sejl. Det er Chuck Norris. Ja, hvad har du tænkt dig at gøre med ham? Shibetor. Chuck Norris, han er en ninja, ikke? Tror du, jeg kan ramme? Det ved jeg ikke. Prøv. Det var nødt til at sige. Piss, Greg! Gjorde det godt, Chuck. Ja. Lige indtil han døde. Ja. De 5 sekunder, jeg havde ham, der gjorde han det godt. Det er jo lige Pussy Way Out, tror jeg. Yellow belly. Lidt chibisov. Yes. Hvordan kommer jeg nogensinde om til ham, du har ham på bagsiden af dit fort? Det gør du ikke, hjemme. Det var lige det, jeg frygtede. Jeg tror, det her det bliver den, vi ikke uploader. Hold da op, vi skal have den afgørende med. Bare fordi du ikke har gjort noget endnu. No! Det er det tætteste, jeg har været på at ramme din orde. Ja. Og det her er lidt sørgeligt. Ja, det er det sgu. Hallo, hvad siger I så? Hvad har jeg? Kan det være, der er et ekstra for? Hvordan skal jeg komme hen til den? Du kan bruge en ninja. Et ekstra for? Hvad skal jeg også bruge foråret til? Ej. Hvis nu Chuck Norris stadig havde været der, så var der ikke sket noget. Du burde bedre have tårerskæg af med det der. Ja. Jeg har lidt svært ved at se, at du har udrettet en skade på mit fort endnu. Oh, jo, den der granat, den strejfede der lige dit land. Det er rigtigt. Hvad kan man bruge en elektromagnet til? Der er noget, man kan bruge. Hvem? Er det en teleporter? Nej. Nej. Nej, sådan. Nej. Ja. Nej. Oh. Hold da op. Yeah. Det var godt nok effektivt. Det må man sige. Så. Min hoppeborg, den brænder.
effekter. What? Et giftangreb? Der går nok rimelig høj vind lige nu, men... Ja, så skal du langt ud over vandet næsten, for at den rammer. Ja. Langt ud over vandet! Du jeg troede, det var ligesom... Det kan det være lige meget. Jeg troede, det var ligesom med Nepal, at det detonerede ud i luften, og så drøsede ned. Jamen, det troede jeg også. Fordi så skulle den have været ud over vandet på grund af vinden. Jeg troede også, den detonerede op i luften. Nej, nej. Nix. Det var bare ligesom et luftangreb. Var nogen, der sagde luftangreb? Ah. Jeg synes, de er lidt udsatte, de der to lige nu. Hallo. Nå. Skal jeg så bare give igen af samme skuffe, eller hvad? Ja, det synes jeg. Ja, kom så, kom! Ej. Oh, det var vist udmærket. Det kan jeg vist ikke klage over. Selv. Nå, så kommer der lige sådan en lille livkasse til dig. Jeg ved bare ikke lige, hvordan du skal komme hen til den. Nu kan jeg... Ej, jeg har ikke mere ninja-reb. Fuck. Hvordan fik du ninja-reb i første omgang? Jeg tror bare, det var... Har jeg brugt det der? Nej, det har jeg ikke. Jeg tror aldrig, jeg har haft det i den her runde. Nej, det tror jeg heller ikke. Men så har du selvfølgelig heller ikke mere. Nej, det er det. Det var skills. Var det skills? Skills. Jeg håber ikke, man kan løbe tør for dem der. Lidt ind igen. Kiwi! Ej! For helvede. Det var ikke X, der var inventory menuen. Bare lige så du ved det. Nå, det er ikke ekstra inventory. Du skal ikke trykke på X, når du står på kanten for at finde inventory. Nå, okay. Det må jeg hellere lige huske. Ja, ikke? Det synes jeg ellers lige, nej, jeg havde tænkt mig at gøre. Hvis jeg vinder den kan her, jeg ramme med den der? Så er det ret imponerende, hvis du vinder. Ja. Åh, ja. Kan jeg? Jeg ved ikke, hvad du kan. Jeg håber ikke. Nå! Ja! Ned under vandet er det hele, mand. Ja! Perfekt. Et, men Danmark holdet skulle slet ikke have stillet op. Nå, det skal jeg ikke. Nå. Åh, ja. Var det det? Nå. Ja, det var det. Godt. Super. Tak for spillet, Søren. Ja, det var, underholdende at tæve dig. Det må vi gøre igen. Jeg synes, du modarbejdede dig selv lidt til sidst. Ja, jeg tror, jeg laver et custom regelsæt, der bliver lagt ja. Til min fordel. Yeps. Tak fordi I så med. Yeps, vi snakkes ved.